Derfor. Det er vildt flot. Simon, har du noget kaffe? Så er der knudestrik. En lille video. God kage på det. Det er vildt. Prøv en fin kasseskale. Skal vi prøve det? Er der nogen, der har sådan nogle små... Jeg holder ikke det her. Du skal trække ind. Det er noget bedre. Jeg ser en begavet sko her, jeg holder dem. Jeg er lidt... Prøv lige at lægge ned. Prøv lige at stoppe lidt her. Nå, jeg er på den her, de skal lige før 9 løber op. Nå, på den måde, ja. Ja, med sejlet. Ja, vi skal helt i havn. Jeg får vi vind inden vi kommer op. Det var herovre i. Nej, nej. Nej, det går fint. Nej. Jo. Så stikker den der.